Jeg har fået til opgave at skal lave bjælkespær med kælparti og et vindue. Og det vil jeg fortælle lidt om. Det første så har vi fået nogle ønsker, kunden rigtig gerne vil have. Og hvordan det skal se ud. Og vi har de 4 facader, som vender mod de 4 forskellige verdenshjørner. Så har jeg lavet en tidsplan. Og der kan vi jo så se slavisk igennem hele processen, hvordan at det kommer til at fungere. Og hvis så har jeg vist hernede, når vi har fået sat skillevæggene og deroppe, så har vi VVS'er og elektrikerne, de kan komme til at udføre deres arbejde, når vi har fået sat vores dampspærre på, og skillevæggen har fået beklædning på den ene side. Så har vi lidt om værktøjslisten, hvad jeg synes, at der er vigtigt at have med, for at kan bygge det her sommerhus, som kunden gerne vil have. Så har vi lidt om sikkerheden og arbejdsmiljøet. Vi har lidt om det generelle. Og der skal vi jo selvfølgelig have sikkerhedssko og høreværn og hvad der ellers hører til. Så har vi, når vi skal isolere, der skal vi have nogle dragter og nogle masker og gerne handsker, for at vi ikke begynder at klø alt for meget. Så har vi en plantegning over hele vores hus, som kunden gerne vil have det. Og den røde cirkel her, den symboliserer det område af huset, som jeg går i dybden med og laver en praktisk opgave om. Så har vi lidt om vores ydervæg. Og jeg har fundet ud af, ved hjælp af den lille lune, at jeg skal have 165 mm isolering i min ydervæg. Så har vi en lille snittegning af vores konstruktion, så vi kan se med taget. Og der har vi også ved hjælp af den lille lune fundet ud af, at vi skal have 265 mm i vores tagkonstruktion. Her har jeg lavet et spærreplan, så vi kan se, hvor alle spærrer og skifter og sådan noget, de skal placeres i forhold til hele konstruktionen. Og så vil jeg tilbage til min snittegning her for at sige, at jeg bruger nordtegn som tagsten, og der har vi en lægteafstand på 372 mm. Her har jeg så alle mine tegninger, som jeg har tegnet. Og jeg vil gerne lige gå over i BriskCAD, så jeg lige kan vise tegningerne lidt nærmere. Men igen vores spærreplan, som jeg snakkede om før, hvor de er placeret, har vi det område, jeg vil gå i dybden med. Kan vi se her, hvor spærrer og skifter og sådan noget er placeret. De her tegninger her, det er det, jeg har med ude i værkstedet, så jeg kan lave min konstruktion, hvor vi har vinduet og den anden væg, og så det hele her. Hernede på den her, der har jeg, hvor alle mine stolper, de bliver placeret i væggene hele vejen rundt. Så vil jeg godt lige vise i SketchUp mit praktiske produkt, hvor man kan se, at vi har vores profilerede klink, men vi kan faktisk lige prøve at gøre sådan her, så kan vi vise opbygningen. Vi har vores top og vores bundrem, og så kommer skelettet til selve væggen. Så kommer vores vindspærre på, og vores klemlister, og til sidst så får vi så vores profilerede klink,
sat på. Yep. Det var det, du havde med lige Ja. nu. Ja. Jamen, jeg kunne da godt tænke mig at vide noget omkring de der bjælkespær, du har. Det kan være, du kan finde snittegning frem lige. Ja. Ja. Jeg tænkte sådan, hvordan du har fundet ud af, hvor store de skal være, de bjælkespær der. Den der. Yes, de må have en højde. Ja, For de kan være der. Ja. selvfølgelig. Hvad det hedder, der har vi brugt 359 side 9, hvor at vi kan se på den her, at vi har vores spændvidde. Den hedder 2,4 meter. Og så ved at gå ind i vores skema, vi har heri, og finde ud af, at vi har en taghældning på 30 grader, så skal vi bruge en faktor, der hedder 0,89. Så vi tager de 2,4, dividerer med 0,89, og så får vi, der hedder 2,6. Så går vi ind i det andet skema, vi har hernede, og finder en, der er lidt højere. Der får vi den, værdi, der hedder 2,95, og det giver en spærredimension på 45 gange 195. Og det er så de spærrer, vi skal bruge. Yes. Det lyder meget fornuftigt. Så du fortæller lidt om lægteafstand. Ja. Du kommer med en lægteafstand på, ja, hvad var det, du snakkede om, at den var 372 mm. Hvordan har du fundet ud af, er det bare en lægteafstand, du lige har sat af, eller Nej, gik det lige op, eller hvordan? det er det ikke. Nej. Der har jeg taget vores Bresca tegning. Hvor er min mus hen? Den er der. Gået ind og fundet længden, eller længdeafstanden med, fra overkant til overkant af nederste og øverste længde. Og der får vi en afstand, som jeg også har skrevet lidt ned her, der hedder 2977. Den længde går jeg ind og bruger, og jeg ved, at maksafstanden mellem mine lægter hedder 380. På den måde så kan vi beregne, og ved at tage de 2977 mm divideret med 380, så får vi, at vi skal bruge 7,8 lægter. Vi kan ikke bruge 7,8 lægter, så vi runder op til, at vi skal bruge 8. Så vi bruger igen 8 lægter, som jeg har her på min tegning. De 8 lægter tager vi så og dividerer, eller vi tager maksafstanden og dividerer med 8, og det er derved, så får jeg en lægteafstand på 372 mm. Yes. Ja, så får du det til at gå op med hele tagstenen opad. Yep. Jamen, det lyder også godt. Hvad med sådan noget som skotrenden, synes jeg ikke, du kom så meget ind på. Nej. Har du, jeg ved ikke, om du har noget mere på den. Du lige kan fortælle lidt om skotrenden, sådan en opbygning af den. Jeg vil lige med at finde det. Der kan vi tage forsiden, hvor vi har en nedsunket skråtrende, hvor til at starte med, så lægger vi en bane undertag ned ad den, og så når vi kommer og får vores, så skal vi have vores undertag til at ligge på langs med bygningen, som går ind og overlapper ind over her. Og på den måde får vi jo en skråtrende, der er tæt. Yes. Ved du noget om, hvor langt man skal ud til siderne i sådan en skotrende, eller kan du huske det? Nej. Ikke lige på store fod. Vi kan også prøve at køre videre i det der undertag. Nu snakker du om, at du vil køre en bane på langs nede i bunden. Ja. Når du kommer længere opad, hvordan vil du så køre undertag? Det er igen på langs med huset, så har jeg overlappet nedad. Hele vejen opad? Ja. Yes. Ved du, hvorfor du gør det? Det vil producenterne gerne have, at man gør. For ellers så skal man have faldsikring på nedenunder. Yes. Yes. Hvad med sådan en type undertag der? Hvad bruger du der? Hvordan er du kommet frem til at vælge en type der? Der har jeg... En snittegning eller? Ja.
Der er jo mange forskellige typer af sådan noget undertag der. Ja. Det er lidt fra vild i, så det er hvad du har valgt at bruge her. Godt så. Der har vi sit tegn. Der har jeg valgt at bruge diffusionstæt undertag, fordi vi har ventilation op under, eller op i vores tagkonstruktion. Og jeg har valgt at bruge Duco som undertagsleverandør, og de har en fin hjemmeside, hvor man kan gå ind og sætte en masse værdier ind, og så finde ud af, hvad for en specifik type undertag vi skal bruge. Altså Duco har du brugt som hjælp, Ja. altså så er ikke din leverandør, men du har brugt den til hjælp. Ja, til hjælp til at finde den specifikke leverandør, ja. Nu kan jeg ikke huske, om du snakker om det var noget diffusionstæt eller noget diffusions... Det er diffusionstæt, jeg bruger, fordi jeg har ventileret ind over min isolering. Hvor meget har du ventileret der? Nu kan jeg ikke lige se det på tegningen. Kan du huske det? Hvor meget luft du Der har? er 50 mm. Der har du 50 mm. Ja. Okay. Yes. Spærreplanen. Hvis vi skal sådan lige runde af med det sidste, jeg lige har spørgsmål. Ja. Noget om forandring. Forankring. Ja. Det har jeg ude i ydervæggen per 3 meter hele vejen rundt, for det er forankret ordentligt. Du har per 3 meter rundt. Er det spærrene, du gør fast til skeletvæggen? Nej, det er ned i soklen. Det er ned i soklen. Den bliver forankret der. Og i princippet burde man have den hedder vindtræk på i kryds, men fordi vi har så mange grader og keler, så er det ikke nødvendigt i den her situation. Jamen, det var sådan set det, jeg har i noget. Det var færdigt så? Ja. Nå. Så har jeg lige et spørgsmål med hensyn til de beklædningsbrædder. Ja. Jeg har lige nogle her lige for at vise. Vi lægger vores klikbeklædning her. Ja. Og så har vi så en på 2. Ja. Så kan jeg godt tænke mig at vide, hvordan du vil placere din søm i klinkbeklædningen der. Klinkbeklædning, der vil jeg gå lidt højere op end vores, hvis jeg lige gør sådan her, end vores overlæg, så at vi ikke sømmer ned i den tidligere, men er lidt over, så vi stadig holder den på plads. Ja. Og hvad så med en på 2? En på 2, der vil jeg starte med at sætte et søm i midten af første lag, og på andet lag, der vil jeg sætte inden for de 2 foregående, så tæt på kanten, men uden at sømme igennem dem. Uden at sømme igennem. Yes, okay. Hvad så med søm og skruer? Hvad slags kan man bruge der, og hvad vil du bruge? Der går man ind og kigger, om det er indendørs eller udendørs, og der vil jeg bruge dem her, fordi det er udendørs skruer. Ja, hvad så med søm? Der vil man igen gøre det samme, tjekke om det er en indendørs eller en udendørs, og der vil man igen vælge den udendørs, fordi det er udvendigt, man bruger dem. Så når vi er i skruer og søm, hvad længde skal man så bruge for den rette montering? Når vi skal have, hvis vi tager til at starte med på 1 på 2, så tager man den dobbelte afstand af bræddet plus sin klemmeliste ind bagved. Så vi kommer op på 2 gange 20 og 1 på 25, så er vi oppe på 65, så der vil vi bruge en 70'er skrue i første lag. Og i andet lag, der har vi så 40 udenpå plus vores klemmelist. Så der er vi oppe på at skal bruge en 100 skrue. Hvad så med din klink? Og herover der vil jeg gøre i samme princip med skruerne, at tager det dobbelte af vores profilerede klinks tykkelse plus vores klemmelist. Så der skal vi op og have en 80'er, for når vi skruer dem fast. Okay. Det var fint op med beklædningsbrædderen der. Så tænker jeg på,
din afslutning omkring dine vinduer. Ja, Hvordan har du tænkt dig at lave det? der kan vi faktisk lige prøve at gå ind i den der. Tag her for eksempel. Så når vi har vores vindue, så vil jeg selvfølgelig have en rem eller en ramme i rundt, som vil kunne holde vinduet på plads. Ja. Jamen, jeg har ikke mere at spørge om lige nu, så jeg ved ikke om... Ja, jeg Du har vil noget lige at høre, hvis du går ind på din plantegning, Ja. hvordan i forbindelse når du skal op på og lave shoppe elekter og sådan noget, hvordan med stilladsen, hvad vil du gøre med det? Når jeg sætter stads op, så vil jeg gå ind og sige, at vi under stern, der skal vi have en halv meters afstand. Og ind til muren, der skal vi have 30 cm. Og så skal vi have den fastgjort, for at være sikker på, at stilladset ikke kan vælge. Og så vil jeg have sat rækværk op for at have en fast faldsikring, så vi ikke falder ud over. Og selvfølgelig for at stabilisere vores stillads, så vil jeg have nogle skrueafstivning sat på os. Ja, det lyder fornuftigt. Så har jeg heller ikke mere. I kan ikke finde på mere? Nej, ikke sådan lige, nej. Jamen, så synes jeg da bare, at vi skal sige, at det var det. Ja. Så hvis du lige trækker udenfor, så Ja. finder vi lige, hvordan.